Ja, det kan vores også. Geovidenskab er en blanding af fysik og naturgeografi. I geovidenskab skal man på de tre år, man har det i gymnasiet, prøve at blive klog på den verden, der omgiver os på en naturvidenskabelig måde. Der har vi været hjemme i klassen og studeret nogle ting, som folk allerede har fundet ud af. Men det bliver først rigtig relevant og ægte, hvis vi tager ud i virkeligheden og ser, om det passer med det, vi har læst i bøgerne. Vi er taget til Norge for at følge nogle fantastiske fortællinger, som vi ikke kan se i Danmark. Vi har fulgt livets udvikling over 300 millioner år gennem fund af fossiler, vi har gjort heroppe. Vi er gået op på toppen af bjerget og har set, hvordan skyerne bliver til. Hvordan vandet fosser ned af fjeldet og på den måde skaber energi på de norske kraftværker, så de i dag er stort set selvforsynende med vandkraft. Kan I se det? Og I kan faktisk, hvis man følger, man kan følge sådan et lag her, og man kan følge, det går ned her. I skal forestille jer, I befinder jer nogle kilometer nede i jordskorpen. Der er højt tryk og høj temperatur. Så kan sådan et lag her, som ellers er stift og hårdt heroppe ved overfladen, det kan alligevel til en vis grænse blive foldet. Det, der er interessant ved at være i Norge, det er at bryde de daglige rammer og komme ud i en helt anden natur. Altså, der sker meget mere geologisk, fordi der både er bjerge, og fordi klimaet måske er anderledes på grund af, at der er bjerge og sådan noget. Alt er ikke, som teorien siger. Ja, efter sådan en tur, der har man altid det i hovedet, og man måske tænker noget mere over, at i den virkelige verden, der er så tingene anderledes ud, end det gør i bøgerne. Vi har snakket lidt om det, vi kalder stigningsregn. Nu skal vi prøve at måle, om det rent faktisk også er sådan. Og som jeg har snakket om, så måler vi en gang hernede, og så måler vi op på toppen igen. Kunne det ikke være dem der? Når vi er taget til Norge, så er det for at opleve noget anderledes. Og det har vi gjort med øjnene, det har vi gjort med hænderne, men vi har også målt og registreret en masse ting, nogle data, som vi tager med hjem og arbejder videre med derhjemme. Når I så har gået langs med profil en gang og lavet observationer, og talt om jeres observationer, så begynder I at få en snak og analysere det, altså få en snak om, hvad betyder det så? Den er kommet først, for den, de er blevet skubbet op. Den der over, den der, de er kommet først. Og den der er kommet sidst, så. Og det er sådan en fossil, det her. Hvis det er en fossil, så kan det ikke være en magmatisk bjergart. Så bliver det nødt til at være en sedimentær af en slags. Altså, det der, hvor det bruges, det vil sige, at det er kaldt. Men vi skal finde ud af, hvad det andet er også. Ja. Fordi at... Nej, det ved vi ikke. Geovidenskab det består jo både af naturgeografi og fysik. Fysikdelen har blandt andet været at lave alle de her beregninger med kraftværkerne og vandet. Den geografiske del det er så, hvor vi har lært om nedbør, hvordan det fortættes. Og på den måde der kan man så sige, at når du har de to fag, der arbejder sammen på den måde, så får du både en forståelse for, hvordan vandet kan bruges, til at producere energi, men du får også en forståelse for, hvorfor vandet er der. Og det er tilladt at hamre her, og det er også tilladt at tage sin fund med hjem. Når vi er taget til Norge, så er det også fordi, det er vildt fedt. Det er vildt fedt, når man som elev finder et fossil, og får at vide, eller selv finder ud af, at det her, det er et dyr, der levede for 500 millioner år siden. Ej, hvor er sådan da. Den der, det ligner bagenden af en trilobit, og så kan man se de her, det er noget af loberne, ja. Og så har vi hovedet hernede. Ja. Der er også noget her. Ja, det er så underdel eller over... Ja, det må være underdel. Ja. Og her har vi midtloben, kan du se midt, ja. Det midterste af den der. Ja. Den har været stor. Daniel?
Det sjoveste på den her tur har nok været at være ude og se på de her forkastninger, de her bjergkædefoldninger og skråstillinger af alle de her tektoniske plader, som virkelig viser jordens fortid. Hold nu kæft, mand. Noget, som jeg synes, der har været rigtig spændende, det var at høre om det inde på kraftværket. Altså, det er ekstremt fascinerende, så meget man kan få ud af egentlig simpel vand. Så man kan sige, at der kan være så meget kraft i det, at det kan være med til at producere så meget energi.